Thomas Loft, det bliver et 3-3 resultat i dag mod Næsby. Kan du give os et lille referat af kampen? Ja, det kan jeg godt. Jeg synes, vi starter kampen godt. Får sat nogle gode positioner i banen, specielt i fase 1 og 2. Synes jeg, vi er gode til at spille forbi deres første pres og få skabt chancer den vej igennem. Og ja, vi kommer egentlig også på 1-0, synes jeg, fortjent. Vi er gode i den periode. Men efter, ja, faktisk lige efter, at vi scorer til 1-0, så bliver vi for passive, og det udnytter, hvad hedder det, Næsby på et frispark uden for feltet. Anden halvleg synes jeg, at det bliver en rodet kamp på en dårlig bane, hvor det bliver meget tungt spil. Vi forsømmer at spille vende, vi forsømmer at spille direkte, som vi gerne vil. Spiller meget igennem midten, synes jeg, i kampen. Og ja, kommer bagud på drømmemål af Næsby, hvor den bliver sparket helt op i hjørnet. Ja, og så kommer de på 3-1 på en fejl af Dalsgaard, som ellers står en rigtig, rigtig fin kamp, synes jeg, og redder os også i nogle situationer. Men vi viser god moral og kommer tilbage. Bejder får scoret til 3-2. Laver et fint indhop der. Stefan får tiltunget sig et straffespark, som Lysdal scorer på. Og, ja, jeg lurer mig om, hvis vi har spillet 3 minutter mere, så har vi også vundet den kamp. Men et uafgjort resultat, det er egentlig fortjent nok. Men vi skal vise den moral, som vi gjorde i dag, og komme tilbage og slå tilbage, nu når vi er nede. Så ja. Tak for det, Thomas Loft.